Hvis idé fra Fortnite var det at tilføje alt det her ildlort. Altså, what? Jeg forstår det ikke. Altså, det er sådan, det er Instaskader 15, og alle har dem, og det får sådan til at lag, og det spreder sig af helvede til, og... Ej, det, altså, det er forfærdeligt. Det er virkelig, virkelig, virkelig forfærdeligt. Jeg vil være ninja i dag. Det kan man fandme ikke, når alt det brænder. Fordi, altså, ja, så kommer de her damage ticks, og... Jeg er død så mange gange på grund af ild, og... det er frustrerende. Heldigvis. Jeg tror, det er i morgen, tirsdag, at der nok er noget nyt til det der wild... England, hvad fanden kaldte de det? Wild... Nej. Wild week, tror jeg, de kaldte det. Og det kan umuligt være end det her, fordi hold kæft, ild, det er forfærdeligt. Altså, fair nok det, så var der, at de sikkert buffede det. Men det med, at det spreader meget mere, og det skader meget mere, og blæh, det er forfærdeligt. Men, ja, det gik dårligt. Vi vandt stadig game, fordi som gamer er vi. Men det er godt nok, huha, det er derfor meget ild, det er der. Så ja, enjoy mig, der brokker sig rigtig meget over ilden. Det bliver godt. I har West Ham tabt. Der er ikke nogen, der vil vinde Superligaen i år, åbenbart. Nej, alle de vil med throw. Hvis ikke man er foran, så smider man point. Så er Brøndby i pole position, så taber de to kampe i træk. Så er Midtjylland i pole position, så gider de ikke at spille. Hvad er for land er I lazy? Nu er I, jeg ved ikke, hvad jeg laver. Det er altså mindst landet, jeg ikke ud på kisten. Det er bare en undskyldning for at tage til kisten. Det er lige for, jeg ved ikke, hvad jeg laver. Ikke allerede netproblemer. En lille smule. Nej. Jeg må bare hive kablet, og så bare håbe på, at... Der er faktisk en. Cloud, det gør mig. Ja, undskyld. Du er ligesom revenge. Ja, det er lige for... nej. Jeg vil have en slut, jo. Jeg brænder selv. Men altså. Det brænder måske også lidt for meget. Nej, måske. Og de vil skudt på nogle andre nu. Han cracked. Han er low. Ja. Jeg blev engangspumpet. Død der. Det er lidt træls, det her. The floor is lava. Ja, det er ikke en løgn. Det er faktisk det, vi spiller. Så ikke en shotgun. Fuck. Okay. Der er en, der vil pickaxe fight. Den har du aldrig tabt. Jeg fik en cool explosive fu. To herinde. Jeg tror bare, jeg tager væk. Ja. Du kommer væk, så kommer over til mig. Okay. Jeg tror ikke, jeg får lov til at komme hele vejen. Du skal holde suppressive fire på mig i hvert fald. Jeg har ikke noget, der kan spray. Nej. Bare... Ja, jeg skal lige... Okay, de kæmpede. Okay, super. Jeg har fået to guldbuer. Der, bum. One down. Oh, nice. En mere. Den anden død. Ja, maiden, han er nok. Han stod stille. Det var godt. Det var ikke en AR, jeg havde der. Oh, shit. Okay, jeg kan lade mig snakke. Wow! Sådan er det, jeg synes, der er skulle hater. Det er jo sådan spillet også. Hvad fanden? Jeg blev ramt af sådan en skraldeting. Shot, jeg fik, mand. Hvor fanden er det fra? Efter ja, snipe, det må have været. Det må have været derindfra, ja. Jeg vil ikke få noget slip på vejen. Ej, det har jeg altså aldrig nogensinde prøvet at blive ramt af. Jeg har aldrig prøvet at blive snipet af en... Ja, sådan en der. Nej, det er heller ikke. Hvor jeg ikke ved, hvor de er. Men du ved, at man siger, at man er, hvad man bliver sniped af. Det er det, man siger. Så det har man alle dage sagt. Ja, så basically, det er det, de prøver at sige, det er, at du er trash. Altså, det er okay. Nok den ikke. Nice. Jeg sætter bare ind til lortet. Men havde du shockwaves? Nå ja, så kunne du lave en bue, det har jeg glemt alt om. Du holdt den der bue? Det var faktisk rigtigt. Jeg har været bare lidt stupid, det kan du godt se. Kønne er en dum. Jeg har ikke glemt det, men der er bål på stranden. Der er nogle mine, der kommer ind også. Okay. Jeg vil snipe ham. Nej. Der sidder også nogen den vej der. Okay, der er nogen, der giver bare alt ild i vejret. Hvorfor brænder jeg igennem her, dommer? Jeg hader det her ild, nej, det er forfærdeligt. Jeg kan godt lige tage den med. Det var da en ufi.
Damn. Vi er blevet ramt i en bil. Ja, sådan. Altså, jeg kan ikke huske sidste gang, vi blev ramt i en bil. Det kan jeg ikke. Jeg bruger bare alle fjul. Jeg hopper her ned i busken. Selvom de er nok, der er nok ild, som man er. Oh. Det er det ikke kun connectet på den der, hva'? Jo. Jo, det var det. Au. Er det minis, der ligger der, så tror jeg? Han tager bare fight, når han rammer mig vildt meget. Det er sjerne. Jeg tror ikke, han der. Au. Au. Hun brænder det her også. Jeg er stadig kun... Jeg stinker næsten. Også. Det er okay. Ej, hvorfor er det nede, kun har tre? Der er sten, jeg kan smide her, men det er jo ikke ret meget. Men jeg er død her. Ja, men jeg kan ikke gøre så meget ved det. Nej. Okay, jeg fik en på en eller anden måde. Men nu får han match med ham der, det kan jeg ikke lide. Får han en anden og tager mit loot. Nu får jeg ikke matchene. Er der ikke noget healing? Hvor er min shotgun henne? Okay, det er jeg ikke havde det her. Jeg ved ikke, om min shotgun er. Er en dumme shotgun den her? Den gider jeg ikke have. Kønne, der er en på mig. Tag på mig. Mit kort. Lille tag på mit kort. Ja, men jeg kan ikke lide... Ej, jeg havde en full pump. Hvor er det irriterende det her? Det er ikke min det der. Ja, jeg fandt en pump den her. Ja, så står de der og skyder også. Ej, det er træt, at jeg mistede den. Den her, jeg har ingen idé om, hvor den forstand hen. Ingen idé. Not cool. Jeg skal medke det så. Jeg skal medke den nu. Ja, ja. Åh, hvor er du? I bag dig. Otherwise, I would be dead. Åh oh, nej, det er løgn. You may be dead. Ja, jeg er dead. Hvorfor spreder det? Hold væk! Jeg hader ild. Jeg fucking hader ild. Men der er ild nu, kan jeg da høre. Ej, jeg synes ild var ikke så god i det her. Altså, fuck you. Hvor mange shockwaves har han? Det er normalt shockwaves med alle dem. Okay, super. Jamen, det er fedt. Jeg elsker det her spil. Så. Det er så cool spil. Ja, det er, ej, det er lige mig. Ja, du er død. Det er det i hvert fald. Altså, hvad? De skød to pile, så hele hotellet var næsten brændt ned. Altså, fuck, jeg hader ild. Igen med skærm, og så er mit værelse virkelig varmt. Du skal bare lade være med at være så hot. Jamen, det er jo ikke nemt, altså. Idiot. Hey. Et eller andet dirty, jeg ved godt det er hot drop, men det der ved dirty, det er næsten alt det er lavet af sten. Så, altså, så meget kan det jo heller ikke gå i. Nej, det er rigtigt. Så opspawnen at man lige får en lille pause. Det kunne jo, det er lækkert. Det tror jeg, det er lige os. Ja, igen, man. server! Hvorfor er det? Jamen, det er jo, altså, det er 100% fordi der er ild et eller andet sted. Ja. Yeah. Ja, det giver meget god mening, fordi det er starten af hvert game. Jop. Oh my god. Jeg tror så den næste, der kommer til at ske, er. Fordi de siger jo, det skifter hver uge. Jamen, det er jo nok en bue hele tiden, ikke? Det er, så er det sikkert stinkbuerne, eller så er det explosivebuerne, der skader mere, eller sådan noget. Jeg tror, det er stink. Jeg har fundet en her, tror jeg. Men måske det er egentlig ikke stink, fordi stink spiller en lille smule som... som ilden gør, fordi det får folk ud af bokse, så det kan godt være, at de måske tænker, ah, vi venter lige lidt med den. Jamen det jeg tænker mere, det er altså, det er jo ikke på samme måde, fordi med ild, der er der jo både buer og der fireflies og gascans. Ja, ja, og ja, ja. Der er jo ikke så meget andet. Måske, ja. Det var de tilføjer de gamle, ja, eller de gamle stinknades tilbage, men. Altså, det, men det sådan, bliver også et helvede jo. Ja, explosive disaster. Ja, for prøv at tænke på, hvis de, ja, hvis det næste bliver Nate's. Ja. Så kommer der jo... Proximity. Proximity og rocket launcher i grøn, og altså det... High explosive, fænomen. Ja, oh my god.
Shockwaves kunne også være irriterende, ikke? Fordi så laver de... Ja, eller så skulle, eller kunne de jo sætte launchpads tilbage eller sådan noget. Det ville da være meget fedt. Det kunne være på. Noget rotation. Fordi det er mange, der sådan gerne... Ja, det er bilerne, men hvis man ikke har en bil, så er det kun Shockwaves, der er det, som er. Kønne, jeg har ikke fundet en... Så det er no shotgun gaming, eller hvad? Okay, det... Vent. Han jig... Jeg ved... Altså, jeg ved ikke, om det er en AI, men han jiggepikkede. Der er en bedre shotgun, Nufi! Ja. Det var godt. Så vi Mr. Man. Eller undskyld, Mr. Woman. Mr. Dummy. Hvorfor siger du det? Det er sgu da dig, der har sagt det før. Ja, ligesom. Jo, det har du i hvert fald. Det har jeg på bånd, eller på video. Could be me. Jeg kan faktisk få det på bånd, hvis det er. Hva? Jeg har en gammel spolebåndsoptager fra 70'erne, og en kassettebåndsoptager fra 90'erne. Oh. Hvis de har fundet det der, hvor du siger som en klovnebiltoren, så har de optaget det. Okay. Jeg har let og let af den video, jeg kan ikke huske, hvor fanden det var. Nej, jeg kan ikke. Nej, det var ikke sådan noget. Hvad med? Nej. Den var ikke så tank, som jeg havde troet. Nej. Hvor er den? Lad bas. Kom her. Det skal bare væk. Ja. Det er sejt. Okay. Det her, det kan de ikke ramme. Nej. Men lad nu lige ramme os. Ah, vi kører bare. Damn, vi bliver ramt i bilen. Boom, bam, bang with your body, yo. You gonna rock the rock the, and we take it slow, girl. If you walk back, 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 back. It's gonna be a bumpy ride. Lad os, folk. Brænder træet bag mig. Ej, I er sød. Alle træer brænder. Køn ned i vandet. Ja, jeg er glad for ham, jeg er mand af 1 HP. Hvad er han lækker? Kylling er nokt. Jeg er slet ikke tæt på at dø. Ah, nej. Jeg ved ikke, hvordan det skete, men jeg ved ikke, hvorfor jeg bygger træ, men Started from the bottom, now we are here. Now we burn. Jeg tror, det er første gang. At hvad? Jeg læser ind i en bil. Ja. Det er måske ikke første gang, men det er fandme selv, det sker i forhold til, hvor tit jeg bliver læset. Kunne du måske tænke dig at spørge? Det kunne jeg faktisk meget godt tænke mig. Burn in. Derfor jeg havde andet med en træ. 34, ikke damage. Nice. Han er sjovt. Åh, han er her! He's on me! Du skal tage mig med. Det er Joanna. Den sidste kommer der. Det er træls. No. Jeg kan ikke få det, han er lige her. Building to mash. Oh, he cracked. Du skal dræbe ham. I will kill him. Men lidt hurtigt. Han er dead. Ja, yeah, sorry. Må ikke reload. Der ligger også en skar nede på mig, hvis du alligevel vil ned. Du tager den i etape. Ja, det gør jeg. What? Hvorfor ikke connecte på meget? What the fuck? Det har han ikke regnet med. Det havde jeg heller ikke. Jeg skulle lige til at sige til dig, jeg tror ikke, at du skal begynde at prøve at spleef. Lol. Tag mit kort! Undskyld. Ja, sorry. Selvfølgelig. Hvor er nærmest reboot-vanen? Den er... vi skal løbe langt. Nu vi satte lige på så, at gamet der går lidt tid, end det var i gang. Hvorfor ved du bare, vi smadrer en rampe? What the heck? Og jeg har en choker i bu. Reboot mig! I am trying! Jeg overvejer virkelig cancel her, så jeg kan nå at komme med. Jeg tror ikke, jeg ved, om du kommer med. Nej, hvor er det tavligt.
I tried. I won, but at what cost? Åh, min ninja gamer. Jeg mener, min ninja marker. Ja, yeah, den! Let's go! Åh, oh, perfekt dans, han lige flyver der. Jeg tror, det er nære, men kæft, den ikke gamer alligevel. Jeg er nødt til lige, at jeg skal i dækning her nu, for han jagter mig. Det var ikke dækning. Det er baitet! Jeg skal lige, lige sikre det der. Cracked. Yes, okay. Ej, Chile, det er forfærdeligt også. Nå, han død. Og for en fucking skraldespand. Fordi jeg tænkte, så det er sådan sendt afsted. Ingenting sker, det bliver bare skraldespand, hopper ned til mig. Du sad bare dernede, Jill. Ja, ja, ja. Der er ikke nogen, der kunne gøre noget. Nej, det er rigtigt. Og man kan godt smadre den, men det havde han ikke lige tænkt sig. Hvorfor får den, når det ikke var konstant i dingeling mode? Det skulle være sådan dingeling game mode. Det kunne, ville kunne noget. Og så skulle det bare hedde dingeling. Og så var folk nu hedder dingeling. Det gav ingen mening. Der er nogen. Fuck. Vent, måske kan jeg få et snipe ind med ham. Det var meget lækkert. Det kunne jeg ikke. Og rolig, jeg er ninja nu. Eller ikke ninja nu, men jeg er ninja. Oh, de vil gerne på mig. Wow! Ja, det er træls. Rolig, jeg er ninja. Ja, han har skjold. Det er ikke så fedt. Gamer den der. Det er bare i hele lort. Åh, oh, du er en gamer. Han er på dig. Du falder, du falder. Jeg har gjort mit job. Jeg har protectet dig åbenbart. Hvad er det? Ja, han er fuld skjold, ham der. Kan du egentlig se, at jeg smed en ost op igennem her? Nej, jeg kan se, at du laver sådan hånden op, men jeg kan ikke se tegner. Er han igen, Nufi? Åh, oh, han gik lige baglæns igennem døren. Det er kattedanseren. Han er bare en game. Ja, han er laser, ham i... han er en af nok. I'm a laser! I'm a laser! Men hvordan blev jeg ikke ramt den eneste gang der? Ingen idé. Ingen dingelingeling. Nå, det er. Åh, fedt at kunne ramme. Han kan ramme, mens jeg... What the fuck? Hvor er han henne? Er han stadig oppe? Ja. Han har en shockwave, det vil jeg gerne have. Åh, oh, okay, det er også han en derude. Han har shockwave væk fra tårnet. Han shockwave væk fra tårnet? Eller tårnet, det der, ja. Ja, screen. Ja. Ret herover. Fuck dem. Hvis jeg har en shockwave, vi kan rotere over dem. Der er ikke meget liv, så vi skal ikke blive skudt i luften. Det gør vi heller ikke. Det er lige nu, okay. Jeg laver lige en rampe. Det er faktisk nødvendigt overhovedet, men altså... Jo, det er måske. Okay. Det er en skærm lige på. See you later. Jeg spørger for dig. Og jeg er også over... Oh. Nej! Ej, det er også træls nu. Hvad er det, du ser? Hvad er det, du bliver begejstret for der? Der er ikke noget at tage for. Jeg tror, vi er meget længere nede ved jorden. Men det er det eneste, de sætter ild med. Har du mig? Ja. Ja. Det var lige længere. Fuck. Ja, fuck. Det er inden for zonen. Ja. Ja, yeah, så behøver de så heller ikke at sætte mere ild til lortet! Jamen det gør de da. Nej, så er der også nogle herovre jo. Jamen selvfølgelig er det. Der er en 94 over sydøst. To mod mig herovre. Jeg er ved dig. Han cracked den ene. En shockwaver. Jamen hans mate han bygger ikke. Jeg har created et eller andet. Nej, det har jeg ikke. Det var jo dengang. Nej! Det gør jeg også. Jeg havde ikke reloadet den. Okay, hans mate han bygger endelig. Det er skuffet det her. Er jeg død? Yep. Det er fedt det her! Ja, den får jeg lov til at få dem, det er nok et nej. Jeg står fast i mit egen build. Ja, det er kun tre. Nej, måske.
Der er også lidt metal. Der er cirka 100 et eller andet metal. Men så altså, hvorfor er det her en ting? Jeg hader ild! Hvem synes det var en fucking god idé det der? Skal vi tage noget hygge wingman i stedet?